Velkommen til The Red Chili. I dag interviewer jeg så Arne og Inge-Lise. Arne og Inge-Lise om deres hippeliv. Eller noget der har sagt vores bamseliv. Ja. Pædagoglivet. Nå, men hvordan er det så i jeres liv? Det er simpelthen perfekt. Vi leger med bamser dagen lang. Yeah. Vi er så børnet, og så går vi med alle sammen med uldsokker. Yeah. De er fikse. De er så fikse. I lyser røde til en mand. Jeg elsker det. Yeah. Hvad har du at sige? I kommer sammen, ikke? Jo. Er I gift? Ja, det er. Yeah. Hun er så dejlig. Ja. Yeah. Det er mig, der gør. Yeah. Yeah. Arne, han er simpelthen min mand. Okay. Men se, denne smukke bamse. Kan de tage den til vores røgen? Ja, vi har ligesom demonstreret nogle af de bamser, vi leger med. Ja, vi skal ligesom være så leger med. Ja, det er vores tøj, eller natdyr faktisk. Den her bruger vi til de små børn, når de skal sove. Yeah. Det er pædagoglighed forever. Åh, oh, det var pigestreg. Det var pige. Nå, men alligevel, pigeste folk. Ja, pigeste. Bare så I ved, vi elsker jer. Har de andre spørgsmål? Jo, så jeg vil gerne spørge om, hvordan jeres liv sådan er. Det er jo ret dejligt og dramatisk. Ja. Vi kører i traktor. Ja. Det er simpelthen vores bil. Ja, traktor. Og den bruger vi også, når vi skal ind til Netto. Det ser food. Og så er vi afsted. Ja. Det er ikke tog, bare roligt. Og folk det er så irriterende nogle gange, ja, Arne. Altså, jeg troede, jeg var din kone, altså. Men folk kan godt blive lidt irriteret over det, men vi har det virkelig dejligt med det og sådan noget, fordi så kan vi se deres reaktioner og... Ja, for den fylder det meste. Ja. Okay. Begge veje. Både... Vej. Arne, ret godt. Arne. Lad mig ude på gården. Der kører vi i drækt. Ja, vi har jo vores marke, vi ligesom skal have pløjet og gjort i stand. Er det ikke noget med, at I har masser af grise og køer? Nej. Vi laver simpelthen bistegnet i marken. Ja. Yeah. Det er rumvæsenet, der skal se, at vi er fredelige. Ja. Yeah. Vi tror nemlig på rumvæsener. Ja. Okay. De er helt grønne nogle, altså. Ja, vi har faktisk set det i går. Ja, kan du huske det? Ja, det var vildt skrevet. Er du syg? Det var flot. Yeah. Jeg har aldrig set noget så smukt. Og så de kom ned. Altså. Ja. Nej. Du skulle have været der. Det var simpelthen bare peace lige i facet. Kan I beskrive hunden jeres? Den havde store øjne. Ja, store øjne, ligesom dem. Arne, hvad fanden? Nej, undskyld. Det var ikke med vilje. Nej, det er fint nok. Store øjne, ligesom min kones øjne. Det er store øjne. Altså, de var sådan der, ikke? Altså, det er sådan, min kones øjne er, hvis I ikke kan se det. Og så havde de grøn pels og... Ej, undskyld, de var jo ikke bepelset, altså. Nej. De var helt skældede. Ja. Og grønne. Fiskehud. Ja, fiskehud. Ja. Lever. Ja. Okay. Ja. Ja, men altså... Inge-Lise, din luder. Er jeg en luder, Arne? Arne, hvad er det, du kalder mig? Ja, for fanden. Hvad er du sidder og kigger på der, var? Du sidder og kigger på hendes patter. Det er jo ret gode. Det er bare ikke pære, det der. Jeg vidste. Altså, det synes jeg jo også, ikke? Men altså, alligevel. For helvede da. Det skal bare være glad for, at du har en dejlig kone. Luder. Jeg boldbolder dig i folk. Nej! Hvorfor tager du den? Fordi du er så lækker. Hallo Arne, jeg er din kone. Men du er en luder, mand. Har jeg lov til at gøre, hvad jeg har okay, jeg tror bare, vi siger tak for i dag. Og det var hyggeligt at have Arne og Inge-Lise med i studiet. Ja, vink farvel, og så er det det. Hej. Og pis til det var hyggeligt at have dem med. Soldier. Da, da, da.
soldier.